Godmorgen, folkens. Velkommen til. Klokken er lige nu 6:45, og jeg er lige ved at gå. Jeg skal som sagt til køreprøve i dag. Jeg har rimelig meget nøje på, men det skal nok gå forhåbentlig. Ellers så er det fandme nederen, men sådan er det jo. Alle kan jo ikke bestå første gang. Jeg har lige sådan gjort mig sådan klar, nu skal jeg bare ud af døren, og så cykle hen til køreskolen. Det er sådan 10 minutter væk herfra eller sådan noget. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal komme i gang og så bestå. Det er en fucking prøve. Så er jeg kommet hjem for at køreprøve, og jeg bestod sgu. Super lækkert. Det er rigtig, rigtig lækkert. Nu kan jeg endelig få lov til at komme ud og køre bil, og bare cruise og lave videoer til jer, hvor jeg kører bil og sådan noget. Så det bliver super lækkert. Men jeg har desværre også en dårlig nyhed. Da jeg skulle ind til min køreskole, der havde jeg rigtig, rigtig travlt på. Jeg skulle lige filme en lille bit smule. Og ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se. Jeg ved ikke, om den står i fokus. Jeg har smadret mit objektiv. Det, der simpelthen skete, det var, at da jeg havde filmet lidt smule, så skulle jeg lagt ned den sådan inderlomme, jeg har i min jakke. Og så fik jeg åbenbart ikke lagt den ordentligt ned, fordi jeg havde travlt, og jeg havde tænkt ikke sådan rigtig lige over det. Og så skete der simpelthen det, at kameraet det røg ud, og så smadrede det, og så smadrede objektivet. Heldigvis er der ikke sket noget med kameraet, der har fået en lille skramme på siden, men det er ikke noget stort. Men det er noget rigtig, rigtig lort. Nu skal jeg ud og bruge 1500, mellem 1000 og 1500 på et nyt kit-objektiv. Fucking ærgerligt. Men sådan noget, det kan jeg ikke gøre så meget ved. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at vlogge, fordi at det er pain in the ass, når der ikke er autofokus og video på det her objektiv her. Det var jeg fucking meget. Jeg har fucking ondt i min arm lige nu. Og hvis det er meget rystet, så må jeg også undskylde. Men jeg skal i skolen nu. Super lækkert. Der er en pakke til mig, men den tager vi, når vi kommer hjem. Jeg skal bare lige i skolen nu klokken 9:30 eller sådan noget. Så jeg skal bare lige køre derover i bil. Og så lover jeg, at jeg skal ud, når jeg kommer hjem, så tager vi ud og køre en tur også. Så det bliver rigtig, rigtig lækkert og griner. Så jeg vil smutte skole, og så vender jeg tilbage til jer. Nå, folkens, jeg er kommet hjem nu fra skole. Vi har ikke lavet så meget. Jeg har været rigtig, rigtig smadret og træt, fordi jeg ikke har fået særlig mange timer og sådan noget. Så ja, nu skal jeg bare lige have noget at spise, og så falder jeg nok i søvn. Jeg ved ikke, om jeg fik vist jer objektivet, hvordan det ser ud, men altså, jeg tvivler på, at man kan reparere det her. Det er rimelig rigget. Det er noget lort. Men en lille god nyhed er, at jeg har bestilt et nyt objektiv, fuldstændig samme som det der. Det koster 1700 kroner inde på de danske sider, så jeg fandt det på eBay til omkring 800 kroner med forsendelse, og det er allerede blevet sendt nu. Men det kommer nok først en gang i næste uge, så jeg bliver nødt til at overleve med det her. Det virker fint nok, det jeg bare skal gøre, det er, hver gang jeg skal starte den op til, så skal jeg lige på autofokus og lige sætte den til at fokusere på mit ansigt via den der shutter-knap der. Og så er det det, og så må jeg ikke rykke mig eller noget som helst. Jeg kan godt overleve med alle trøjer, eller så må jeg bruge mit GoPro, men jeg gider bare heller ikke bruge GoPro, fordi det er nederen. Som sagt, vi skal ud og køre i aften, regner jeg med. Det kan være, at jeg lige får lov til at låne min mors sådan, hovedbil, fordi det er lidt fedt at køre i. Og der er også kommet packs fra Amazon, og jeg er 100% sikker på, hvad det er, eller ret sikker på, hvad det er. Det er nærmest hver gang, vi kommer hjem fra skole, så er der pakker. Jeg har ikke bestilt noget andet end den her udover objektivet, så der kommer ikke sådan noget sådan. Men jeg tænker lige, vi skal åbne for den her. Nå, lad os se, hvad der gemmer sig i det. Vi gør bare sådan her. Look til. Ej. Undskyld mig, men hvorfor har jeg fået sandaler? Hvad fuck sker der? Hvorfor har jeg fået sandaler? Det giver da absolut ingen mening. Jeg har ikke bestilt nogen. Hvad fuck sker der? Gå videre, om der er nogen, der har sendt noget forkert til mig eller noget andet. Hvad fanden sker der? Hvorfor har de givet mig nogle sandaler? Jeg var lige nødt til at tjekke, om man kan sagtens købe dem her på Amazon. De koster sådan 300 kroner eller sådan noget. Virkelig, virkelig mærkeligt. Men det jeg bestilte, det var sådan nogle ND-filter, som er i grove træk nogle solbriller til dit objektiv. Så hvis man skal lave sådan noget long exposure om dagen, så skal man bruge de der ND-filters, der gør, at det bliver meget mørkere. Det vil sige, at det ikke bliver overbelyst. Men det giver ikke mening. Nu har jeg skrevet til dem, der sælger de der ND-filters der, og lige høre, hvad fanden der er sket, om det er jer, der har lavet fejl og sådan noget. Så det venter jeg på, men det, altså, hvad fanden skal jeg bruge det med til? Virkelig, virkelig mærkeligt. Men nu vil jeg sove. Jeg er fucking smadret. Jeg føler, at jeg får 10 uger at sove, fordi jeg er tidlig op og tidlig i seng. Og jeg føler mig sådan en lille smule stresset nu, fordi jeg gerne vil filme noget til jer. Jeg skal nå ud og køre bil, jeg skal nå se YouTube-videoer, jeg skal nå at redigere, jeg skal nå at uploade, jeg skal tidlig i seng og sådan noget. Så jeg føler mig en lille smule stresset lige nu. Det må jeg undskylde, men nu har jeg lige brug for at sove, for lige at komme lige ned på jorden. For jeg føler mig rigtig stresset lige nu. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg bare. Så det er noget lort, men nu vil jeg fandme sove. Og det glæder jeg mig til. Folkens, nu sidder vi i bilen. Jeg får lov til at køre min mors bil. Til jer, der spørger, så er det en Citroën C1, tror jeg det er. Fint nok bil, lækker nok.
den har sgu... den er okay lys, og det er lækkert. Undskyld, lyset ud, det er meget mørkt, men jeg kommer til at skifte op over til GoPro, fordi det er lidt mere bedre. Jeg kan ikke have det her store objektiver med sugekop og sådan noget. Men i fremtiden skal nok komme meget bedre videoer, hvor jeg kører bil, gerne i morgen og sådan noget, og når jeg får et andet objektiv. Men jeg tænker, vi skal ud og køre nu, så vi skifter over til GoPro. Nå, er vi klar, drenger? Kan vi overhovedet finde ud af det? Det er sådan noget, men så skal man trykke koblingen ned, og så må den starte. Så er det sådan noget med, at man skal ned med håndbremsen i backgear. Ej, hvor er vi gode, mand. Skal vi se, at der ikke kommer nogen. Så kører vi, drenger. Jeg kører bare fucking godt, også fordi at der er det der elektroniske servostyring i, så den drejer bare 10 gange bedre end min blå bil. Så det er så lækkert. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal køre hen. Skal vi gå og kigge så tilbage? Min bare røv nu er kørekort, så behøver vi så fucking ikke at inventere mig så meget. Wow. Åh, den kan alligevel lidt. Bare man må ikke køre så hurtigt. Fuck, den er aggressiv, den speeder der. Der skal ingenting til, før den begynder at larme, mand. Det er noget helt andet end min egen bil. Fuck, nu skal den køre, mand. Fuck, den er aggressiv, mand. Det er helt sindssygt, så meget den larmer. Og skal nærmest ikke røre speederen, så går den amok. Fuck. Og skulle lige være kørt i en bus der. Ah, mundt dog. Så drejer vi så. Nu skal vi ud på motorvejen. Er ikke klar på drengerøv? Sidespejler, man, det har jeg ikke glemt. Jeg kommer ikke til at filme selv meget i dag, fordi jeg er restet, og jeg skal nå at lave videoer og sådan noget, så skal jeg også. Jeg kommer ikke tidligt i seng, fordi jeg har okay meget travlt med at lave forskellige ting. Så ja, vi kommer ikke til at køre en særlig stor tur. Kommer jeg til at køre for langt. Hold kæft, en spasser jeg er, mand. Fuck, man må kun køre 40, mand. Jeg tror nogenlunde, jeg ved, hvor jeg er nu. Nogenlunde, jeg tror... Ej, vi skal ikke køre. Nå, fuck. Jeg skulle ikke køre den anden vej, men nu gør vi det så meget. Vi skal bare lige finde en vej, hvor jeg lige sådan kan vende. Jeg skal bare lige ind her. Så er vi ved at være hjemme igen nu. Nu måske jeg ikke har filmet så meget, men nu vil jeg bare gerne lige ud og køre. Og så gør jeg i morgen eller en af de næste par dage, så kommer der lidt mere sådan lidt bedre og lidt federe måder. Hvor jeg kører bil på, hvor jeg klipper og laver det lidt lækkert. Det kan også godt være, at jeg har gjort det nu. Nu må vi se. Skal vi lige vende rundt her? Ej, hvor er den meget nem at køre i den her. I forhold til rattet, mand. Det er helt sindssygt så glidende, det kører. I forhold til mit, der skal jeg virkelig bare anstrenge mig, når jeg skal dreje og sådan noget der. Men hvor fanden var det, når jeg holdt her? Så vi kan lige holde oven her. Sådan der. Så er vi færdige med at køre bilen nu. Jeg vil tænde nu lige og få noget aftensmad. Klokken sådan 10, og jeg har fået aftensmad. Så skal jeg redigere, og så skal jeg sove. Jeg tuner lige ind, når jeg skal runde af. Ikke? Nå, folkens, jeg tror, jeg vil runde af nu, fordi at jeg kan se, at klokken den bliver sent, og jeg skal nu at catch up på en masse YouTube. Og
jeg skal få uploadet, og jeg skal få renderet videoen og sådan noget, så jeg tuner af nu. Hidtil slemmeste dag angående det med daily vlogging og sådan noget, for jeg føler mig rigtig, rigtig stresset. Det er nok bare noget, man vender sig til at skulle lave sådan lidt mere. Og jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber selvfølgelig, at I nyder videoen. Der kommer bedre bilvideo i morgen, eller bedre clips med bilen. Så ja, vi ses folkens. Elsker jer derude. Tusind tak for alt, og så ses vi. Hej hej!